Den er ikke i gang nu. Er den i gang? Ja. Den her. Skal vi tage den? Ja. Hej Susanne! Hej Smakke! Nå. Annika har nogle gerne vil sige. Jeg elsker dig at komme i skole. Ja, og jeg har også nogle gerne vil sige. Jeg elsker dig at komme i skole. Det var Det var min replik. Okay, Nå, har vi nogle replikker? Annika, tig stille. Og nu er det Susanne, det drejer sig om. Vi vil gerne sige noget. jo, jeg kan godt. Det er fordi, at du skal komme i skole. I morgen, Ja. altså fredag, ikke? Den 14. Ja, og så dum hun er ikke dum. Fordi at vi savner dig rigtig meget, og så du skal komme i skole i morgen. Og så, men For vi overlever ikke uden dig. nej, vi kan ikke Det leve. bliver en dum motionsdag. Ja, og vi gider ikke have motionsdag, men det skal vi, fordi at det siger... Men det er ikke tripdag. Eller var det trip? Eller trip? Nå. Men du skal i hvert fald komme i morgen, fordi vi savner dig rigtig meget. Ja, og fordi at jeg starter fødselsdag, og så Ja, næste uge. altså vi, ja, Annika, lad mig nu bare snakke, altså, men du ved, og det er ikke i overmorgen, men næste lørdag. Og der, altså vi ved jo, at du vil danse alligevel, fordi at, så godt kender vi dig, om du så har brækket foden, men altså, i hvert fald så har du slået foden. Nej, hvad var den, der skulle? Den var hævet. Den var hævet. Den var hævet. Din fod hævet. Så kom noget is på den fod og kom i gang. Ja, og så letter vi lige den der kønne, dejlige, lille, lækker røv, du har, og så kommer du til trimdag i morgen. Og så er du sammen med os, fordi ellers Ja. så halshugger vi dig fandme. Gør vi? Nej, ikke halshugning. Men så kan du ikke komme til min fødselsdag. Så kan vi efter fødselsdag. Efter fødselsdagen Hvis du ikke kommer i vi dig, morgen. hvis du ikke kommer i morgen. Fordi vi kan ikke leve uden dig, så hvis du ikke kommer i morgen, så er det ligesom din Vi savner vores blondine. Ja, vil vi have savner vores blondine. Vi vil have vores blondine. Vores lille Fordi dejlige at blondine. vi kan ikke være brunette, rødhætte og blondine Jeg uden vores skal ikke blondine. rødhætte. Jeg har ikke rødhætte. Martina skal lige til øjenlægen, fordi hun er Jeg gider ikke til lægen. øjenlægen. Jeg gider stadig ikke til lægen. Det skal stadig en læge. Kan du ikke høre, at den siger læge? Det er øjenlæge. Du får bare sådan nogle apparater ind i øjnene. Det er ikke så farligt. Jeg elsker dig. Og Annika, hun har fået fjernet sin øjenbryn helt. Ja! Og Martina har tegnet dem. Ja, prøv. Fordi... Så er hun ikke god. Det er hun god til. Eller prøv lige så stille. Prøv lige så stille. Skal så stille. Prøv lige sådan der. Hun er helt vildt god til det. Prøv så god jeg er. Smil. Okay. Okay, og så, men i hvert fald så skal du komme til min fødselsdag, og så gider jeg ikke høre din undskyld. Jeg har brækket foden. Så hvis du har brækket foden, så kom alligevel. Ja, så skal du komme alligevel, og fordi at, altså, der er ikke nogen fest uden live sus. Men det kan vi kalde ikke sus. Men det Må vi gør kalde det vi kalder kalder det det sus. Du var også en lille blondine sus. Blondine sus. Smukke sus. Ligesom Pegasus, så er det bare Susanne. Pegasus, det er da en dreng. Det er en dreng, ikke? Ja, fordi det er en pik af sus. En pik af sus. Og vi er også, vi slår vores fødder, sådan, så du ikke er alene. Ja, hvis du ikke kommer i morgen, så giver jeg lige besked på, om du kommer i Nej, morgen. jeg slår min fod. Nej, Jeg bruger den ikke. Dum! Susanne bliver ked af det, vi er ked af det. Jeg har det sjovt. Så se, jeg har også slået min fod nu. Og jeg har også slået min fod, så når vi slår hinandens fod. Så, okay, så slår jeg din fod. Kom her. Nej, jeg slår min egen fod og din fod, og så slår du min. Så der er din fod og min fod. Ja. Så nu kommer vi hjem til dig og har det dårligt. Ja, og så må vi bare have det dårligt sammen, fordi at hvis du ikke kommer i morgen, fordi at du slår din fod, så kan vi bare sige, jamen vi har også slået vores fod. Sådan, Så nu kommer vi hjem til Susanne og har ondt i fødderne sammen. Ja, og så tager vi på fodkur. Er det ikke? Ja, det er fodklinik. Men jeg ved ikke, hvad du vil sige. Fodlæge. Der er læge, glemt det. Forget det. Er der så også sådan nogle Vi skal have massagefødder. foddoktorer? Nå, men vi elsker dig i hvert fald rigtig meget. Ja, vi savner dig helt vildt. Okay, elsker dig! Hej!